En kort julehilsen med rigtig glædelig jul til dig og dine, fra mig og mine, med tak for året, der er gået. Mange tak for subscribes, likes og kommentarer, som jeg sætter meget stor pris på. Det har været et hårdt år med krig og krise, og mange er blevet mentalt og fysisk udfordret. Kan jeg derfor hjælpe på nogen måde, er du velkommen til at kontakte mig, eller til at skrive spørgsmål eller kommentarer i kommentarfeltet, så vil jeg svare så godt, som jeg kan. Ellers vil jeg bare ønske dig rigtig god jul og godt nytår.